Hej, velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået sådan lidt, jeg vil selv mene, det er rimelig alvorligt. Det er ikke faktisk næsten ikke et spørgsmål, det er mere bare et anklage. Fordi der er en, der har skrevet her om 58 NIM 8 Z 8 FQ. Skriver sådan, han har skrevet sådan en privatbesked, mener det er. Spørg Kasper, er det rigtigt, at du ikke kan lide folk fra Asien, som drikker kaffe? Og er det rigtigt, at du er i familien med Hitler? Min ven sagde alt det der om dig, så don't judge me, okay? Jeg kan ikke forstå, altså, hvorfor der er nogle mennesker, der er nødt til at gå rundt og sprede sådan nogle rygter om mig. Fordi at, hvad hedder det, selvfølgelig er jeg ikke i familie med Hitler og sådan noget. Og ja, jeg har sagt på et tidspunkt, at jeg måske ikke var så glad for mennesker fra Asien og sådan noget. Men jeg har aldrig sagt, bare på grund af, at de drikker kaffe. Altså, jeg kan bare ikke... Det med Asien og sådan noget, det er bare... Jeg synes, de er så hurtige og sådan noget, og det er det, jeg har været sådan lidt bange for. Og ja, det har jeg sagt, men derfor skal det ikke forvandle sig til, at jeg lige pludselig ikke kan lide dem, fordi de drikker kaffe, og fordi jeg er familie med Hitler. Så jeg forstår ikke, hvorfor... At din ven... Altså, nu er det selvfølgelig din ven, du siger, der har sagt det her til dig, men jeg kan seriøst ikke forstå... Hvorfor, at man laver sådan rygter om andre mennesker og sådan noget. Og der er også nogen, der siger, at de har set, at jeg er bøsse, og jeg ved ikke hvad. Og jeg kan godt sige til jer, jeg er ikke bøsse, jeg er alt andet end bøsse. Jeg er ubøsse. Og ikke fordi, jeg er noget mod bøsser. De må godt hygge sig og sådan noget, ikke? Og bøsse må godt leve, men hvad hedder det? Ja, jeg er ikke bøsse. Jeg er ikke. Men ja, jeg har lidt et lille problem med folk fra Asien. Eller folk, der bor i Asien. Det er mere bare, altså folk, der bor i Asien, fordi jeg er så helt vildt travlt og sådan noget. Og nudler og alt muligt. Jamen altså, hvad hedder det? Men nej, jeg er ikke i familie med Hitler. Ikke som jeg ved af. Ligner jeg måske Hitler, eller hvad? Nå, men jeg håber, du har svaret på dit spørgsmål, eller din anklage, eller hvad man kan kalde det. Husk, I kan lægge flere spørgsmål og udfordringer hernede, og I kan abonnere lige heroppe. Hej.